Det er det samme. Til at slå. Det strammer os lidt. Hawk. Unexpectedly. Den klæder mig ikke godt. Hvad fanden er du der? Overhovedet ikke godt. Overhovedet. Kom så. Det er jo overhovedet ikke uforventet. Det er godt nok. Du har gjort det. Okay. Hvis du gør noget uforventet, så skal du gøre noget sådan en psykopat. Bedre! Det tog mig meget. Det er så rimelig meget Christian, du står. Jane krav ham lige 3 sekunder. 3 sekunder. 1, 2, 3. Nu! Okay, det der det er mere voldtægt end ramme. Sexy gane ude med nogen. Men var det din mave, Mathias? Nej, han snokker. 10 sekunder. Nå. Jeg troede, det var din mave. Det så det var sådan skidt eller? Nå ja, fordi hun sidder bare og skider af helvede til. What the fuck, Seriøst, det der det er jo ikke. Oh yeah! Wake up, yeah! Jane, du kommer væk. Er det fint nok? Nej. Jane, det rammer ham ikke. Jane! Det er ham, der rammer mig jo. Nej, for du Det var rent faktisk rigtigt. Det ser ret ulækkert ud, at hendes hold den faktisk kommer tilbage samtidig med kamera. Det synes jeg faktisk, det er ret. Men det kan vi jo ikke se. 15, 14, 13, 12, 11, 10, nej. Skal der klart shot? Chris, du skal have en ny cap. Ja. Stop. Jeg gør det igen. Tak for det. Jeg gør det igen. Så må du ønske. Fordi ellers så kommer sandfen, ikke? Det er dig. Hallo, må jeg ikke køre en tur i din bil? Nej. Så jeg skal kramme mine venner, hva'? Kom lige over. Det er fordi du er homo. Au, min ryg! Kom så. Nu skal vi kramme. Faktisk mig. Imens hun smiler. Mens du smiler. Hvad for en bil er du, siger du? Vidste godt, jeg har det sejste efternavn i verden. Jeg hedder Jeppe Harder Christensen, eller mellemnavn er det så. Så derfor, når man er sammen med en pige, så kan hun blive ved med at sige mit navn, samtidig med at hun gerne vil have den hårdere. Harder! Jeppe, synes det er virkelig frank efternavn, du har. Synes du, det er fucking klam efternavn, jeg har, eller hvad? Jeg synes frank mellemnavn, du har. Nej. Fræk. Gjorde det også? Hvad er left? Det er venstre. Shit, du har smadret min nakke nu. Så I bare æder af den her begge to. Ja, vi er venner. Så når det gør man. Man deler livets gode. Hvad står der? Whisper. Friend. Spis til en ven. Whisper du ikke? Hvad? Det er ikke sikkert vidst det der. Okay. Hat. Hvad er left? Det er venstre. Det er dig. Hvad skal jeg nu? Det er højre. Det er fedt, at du har en tegning, men du ikke har fattet det left der. Jeg er ikke med alligevel. Godt lavet. Jeg gik højre og venstre. Christian, skynd dig! Jeg skal viske Du er fed hummel. dig. Skynd dig! Skynd dig, Günther. Vi har byttet plads. Det er næste muligheden. Nå. Ellers så skal jeg bare tage ham. Det er også venstre. Ja. I hvad? Ikke i noget. Nu skal du sikkert være flyttet til højre nu. Kom bare have det tit, mand. Du gør det foran en... Ja, okay, fint nok. Det er lige meget. Okay, det var rigtig faktisk en, der var mand, der fucking pisse. Nej, sgu da. Lige en, der klarer det. 1, 2, 3, nu. Der kun gået 8. Så er Gangnam Style. Jeppe, du it. Hvad har du gjort? Så det var. Men kom med guitar solo. Kom med guitaren. Ej, det kan jeg så. Ej, det kan jeg ikke. Hendes guitar.
Og så 10. Sådan! det er en fandme jumpstyle, det der. Hold nu op. Hold nu op! WTF. I store klump. 1, 2, 3 nu. Fjern dig, Mathias. Og du skal lancere 3 gange med den anden partner, ikke? Sådan der, så går I ud og bukker. Perfekt! Tilbage igen. Første dame og første band. Ja. Så kan jeg tage Nej, fordi vi skal først gå ind og møde hinanden. Det er første dame og første band nu. Ja, nu er det. Det er 2. Nej. Hvor lang tid var den film her, mand? Nej, du skal ikke med! Lige for helvede! Hallo, kom. Hej Jeppe. Hej Jeppe. Oh yeah! Hej Jeppe. Wake up there! Ja, okay. Jeg er vågen. What the fuck? Ja. Og så skal vi rundt. Det er så meget larm, for I skal skifte plads. Det har vi også gjort. Nej, vi skal. Hvor lang tid kan det tage, mand? Det er faktisk jer, der har gjort det forkert. Nej, det var det faktisk ikke. Det var faktisk rigtigt. Det var faktisk rigtigt, det jeg har gjort. Hvad skal vi så? Og så skal vi. Ja, så er vi jo færdige. Og det er vi. Okay. Oj. Nærm. Ja! Du skal ikke kramme uforskilligt. Jeg hænger røv nu, mand. Jo, man! Der er sgu Dego skyld. Chill! Det er unexpectedly. Det er uforventet. Sammen. Det er overhovedet ikke det samme. Hvor er det, jeg har fået at vide? Og der står unexpectedly. Det vil sige uforventet. Ja. Men det er jo bare det, jeg har fået at vide. Det er bare det, jeg har fået at vide. Så har du nogle venner, der er rimelig dårlige ting. Jamen, jeg er skibsandingen. Vi er ikke nogen anden næse. Kan jeg ikke? Jeg kan fælde busser med næsen. Jeg kan også godt æde, og du varme. Jeg kan også nå min egen hage. Så meget. Men det får jeg ikke. Smile to the left. Nå, der er Christian. Tak for sidst. Ja, mig. Det lød lidt for mine ører, men okay. Bare en smule. Okay. For du har et lille hoved. Meget uventet. Dance. Jeg gider ikke danse. Det bliver du jo. Med mig! Jeg skal gøre det til løft. Hvad er løft? Det er Men så... Christian. Du har fået left de sidste 4 gange, og du ved stadig ikke left her. Fuck, du er bare en hat, du er. Her er bælte, der så får du. Jeg er ikke engang højre venstre, der Nu er du virkelig en hat. Få en tur Jeg er for ikke engang højre venstre, der Alt det kører. her. Trend. Det er Christians. Whisper. Tullet hvad? Til en ven. Mad. Mange tak. Det var langt. Unexpectedly. I'm fresh. Okay. Flyt uforventet. Du skal flytte uforventet. Fuck, det er frækt hår. Ej, du har dræbt ud over det hele. Du tager bare resten.